Hej, så er der lige en lille ny video her fra Lars Svane. Det jeg lige vil fortælle om i dag, det er, at der er faktisk sket noget rigtig træls, fordi at jeg går jo hele tiden efter princippet om, at man må ikke sælge noget, man ikke er på lager. Fordi det bliver enormt dyrt, hvis det er så, man skal købe for igen 5.000 kroner, 6.000, 3.000, et eller andet hos en leverandør, bare fordi man mangler én vare. Og det er faktisk sket for mig nu. Der er 2 kunder, som har købt her i weekenden noget, som jeg ikke er på lager, og jeg kan se, at det er fuldstændig min egen skyld. Så det skal vi lige prøve at se på, hvad vi gør ved. Fordi de har faktisk købt sådan et sæt, jeg har her. Og der er faktisk alt galt med det sæt her. Altså jeg synes, det er skide godt, og det er sjovt, og jeg har tegnet de her ting her sammen med mine børn, og de nyder det, og så produktet er der intet i vejen med. Vi kan lige prøve at se det over på min side her. Det ser sådan her ud, og det består simpelthen af, at man får sådan nogle, hold op med det. Man får sådan nogle udskårne af noget finerværk, man så kan ligne på nogle magneter og nogle tusser, og så kan man så male det her, så det bliver rigtig flot, og sætte det op som køleskabsmagneter. Og det er altså, jeg synes det er en rigtig god idé. Det der er det store problem med det produkt her, det er, at det her, det er jo en bundle, det er et sæt, men det er det som ikke oprettet i mit system her. Man kan se, det er en varetype Simple, det er en ganske normal vare, som jeg så sætter sammen af nogle af de ting, jeg har. Det gør jo så, at jeg ikke har lagerstyring på skidtet. Og det forfærdelige, der er sket nu her, det er jo, at de her, dem har jeg faktisk ikke flere af. Så jeg skal ind hos min leverandør og betale 5.000 kroner og finde en hel masse varer, som jeg måske ikke har brug for. Og så for at kunne lave en ordre for at få lige præcis dem her. Og det vil jeg jo ikke. Så det man kan gøre i stedet for, det er, at jeg skal finde ud af, hvor pokker kan jeg købe dem hen i en forretning. Fordi at det kan da godt være, at jeg ikke tjener noget på den her ordre. Ja, det gør jeg så, fordi at de 2 der, de har bestilt en hel masse oveni. Så jeg skal nok komme til at få mine penge ind, selvom jeg ikke tjener noget lige præcis på de her træfigurer her. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har været inde og Google, om jeg kunne finde nogle steder, hvor at de her figurer de var. Og det kunne jeg faktisk ikke rigtigt. Så det næste, man kan gøre, det er jo, at hvis vi prøver at gå ind og se her. Det her, det er leverandørens skærmbillede her, det er leverandørens billede, som de sender med ud som officielt foto i deres download folder, whatever, FTP, som man kan gå op og hente billederne i. Og der er jo rigtig mange, der bruger producentens billeder. Så det må vi jo prøve at udnytte på en eller anden måde. Og nu gik jeg lige, fordi jeg kan godt lide at bruge Firefox, jeg synes, den er god. Og så gik jeg lige over i Chrome, fordi Chrome, den har altså en rigtig lækker funktion, som Firefox ikke har. Det er, hvis man højreklikker her, så siger man søg efter billedet på Google. Så vil jeg jo prøve at finde nogle af de andre, som har den her vare. Så hvis jeg kan tage min bil og køre ud og købe den, jamen så sparer jeg lige 5.000 kroner. Hvis jeg kan give en 50'er for den eller et eller andet, men whatever. Og der kom allerede lige en her. Teknikken.dk. Ja. De har den. Men der var jeg inde og kigge på, det er en rigtig webshop, så der kan jeg ikke bare lige få den sådan. Så vi prøver lige at se næste, for der var faktisk en mulighed. Her. De der Hørman Hobby, de har den rent faktisk. Og nu vil jeg ikke lige sidde og udstille dem, men jeg var inde på deres hjemmeside, og jeg kan se, at de har en fysisk butik i Silkeborg. Og det tager mig en halv time at køre derop. Så det vil jeg faktisk gøre. Så jeg sparer lige 5.000 kroner på at køre en tur op til dem her og snakke lidt med dem. Og det kunne jo være, at jeg kunne få et samarbejde i gang med dem eller et eller andet. Altså jeg skal jo ikke lægge skjul på, at jeg kommer fra en webshop af, og det er fordi, at jeg er i bekneb for varer. Så derfor vil jeg gerne købe det hos dem. Det er jo fuldstændig i orden. Det kunne være, at din dag kom i bekneb for nogle andre varer, og så kunne de hente dem hos mig. Så det ville nu være et godt samarbejde. Jeg kender dem ikke eller noget som helst. Lad os nu se, hvordan det går. Men det var bare en tanke. Og jeg vil lige fortælle noget sjovt, fordi at den her vare, det er faktisk en af de ældste varer, jeg har. Man kan sige, min karriere her inden for webshops, den startede faktisk med, at min svigerfar, han havde en hel masse printerpatroner, som han ikke kunne komme af med. Og dem fik jeg så lov til at sælge, hvor at jeg så kunne få det overskud, der nu var af dem. Så man kan, det var sådan, hvis jeg kunne sælge noget, så var det fint. Jeg solgte ikke noget overhovedet, så der var ikke ret meget i det.
Men det gjorde alligevel, at jeg fik blod på tanden, og tænkte, at det her og handel, det skal jeg gøre noget i. Fordi jeg synes, det var sjovt, og det var spændende. Der gik en masse tid med det, men sådan er det jo bare. Så det, der skete, det var, at jeg havde jo en hel masse projekter i gang i forvejen. Det har jeg altid haft. Og jeg har en kæmpe stor pilemark. Da et af mine projekter, det var altså en pil, så jeg købte lige 2 hektar jord rundt om min grund. Det kan jeg jo gøre, fordi jeg udvikler. Så tjener man mange penge. Det er dejligt. Men det gør jo så, at jeg pludselig havde en kæmpe stor pilemark, og den interesse, den var jo forsvundet for lang tid siden. Så nu har jeg bare pil, der står i store mængder. Så fandt jeg så på, jamen altså, hvis vi, dem jeg har dem til at stå herover, hvis vi nu tager og laver sådan nogle pilestykker her, fuldstændig på samme måde som de der er skåret ud der, og så tegner på dem med tusser. Altså, det er altså en super god idé, fordi det er virkelig lækker materiale, så jeg sad simpelthen dag og nat, først så tørrede jeg pil og alt muligt, klippede det og gjorde alle mulige ting, og så stod jeg ude i min slibemaskine og lavede dem rigtig lækre, og de er altså også lækre. Det er et super produkt. Og det, jeg synes var så sjovt, fordi nu har jeg jo været i branchen her, og jeg har haft min webshop i 4 år eller sådan noget, men dengang jeg startede der, jamen altså, der er jo ingen grænser. Det var jo helt vildt. Altså jeg sad jo med et regneark og tænkte, hvis nu, at jeg kan producere de her, for eksempel de her pilestykker her, hvis jeg kan sælge 100 ordre om dagen, jamen så tjener jeg så et eller andet beløb. Jeg sad med mit regneark. Altså det var virkelig, at altså, skal der være Ferrari, skal der være Porsche, man sælger eller køber, når man skal have en ny bil? Altså skal der være en Lamborghini? Jeg ved det ikke. Det må vi se, hvor meget hvad vi synes, der nu er sjovt den dag, hvor vi skal nu købe den bil der. Det, som jeg ikke havde tænkt på, det er jo altså skidt, skal jo sælges. Og der tror jeg, der er virkelig mange, der kommer galt i byen. Fordi, jamen altså, man tænker jo bare, hold det op, det her, det er bare sagen. Altså, jeg synes, det er fedt. Alle andre må også synes, det er fedt, det her. Og det synes de jo nok ikke. Det er jo ikke sikkert, de synes det jo. Men altså, jeg havde virkelig sådan en gejst, hvor jeg sad og lavede regneark, og så sagde, hvis jeg arbejder 10 timer om dagen, jamen så kan jeg tjene 10.000 om dagen, eller sådan noget af den stil, der er fuldstændig forskruet. Og det er jo også, tror jeg, fordi at nu er jeg udvikler og har været lønmodtager i hele mit liv. Og det gør jo så, at der er nogle sælgere, og der er nogle projektledere, og alle mulige fine mennesker, som serverer opgaverne for mig. Og det gør jo, at jeg får jo en lindstrøm af opgaver. Jeg mangler aldrig nogensinde noget at lave. Altså, det kommer bare ind. Og selvfølgelig, når man så laver sin webshop, jamen, så må ordren jo også bare strømme ind. Det må de jo gøre. Men det gør de ikke. Der sker ikke en skid. Så det synes jeg godt nok, at der brændte lidt nallerne der. Og jeg tror faktisk, der er mange, som går rigtig galt i byen der. Altså, der er folk, der siger, at jeg skal have et kontor, jeg skal have en firmabil, jeg skal have en ny computer, det skal være et ny Mac, jeg skal have dit, jeg skal have kontormøbler, det skal hæve sænkeborde og alle mulige mærkelige ting. Og så er det lige pludselig brugt det er ikke nogen, de bruger måske 500.000 på at starte op, ikke? Og de har slet ikke tænkt på, at der overhovedet et marked for det her, som jeg godt vil sælge. Men det er jo ikke sikkert, der er. Det er jo ikke sikkert, nogen der gider at købe en skid. Og det synes jeg virkelig, det har været et problem. Og jeg har selv gjort det i min webshop her. Vil jeg sige, at hvor at jeg føler selv, at jeg har vendt skuddet lidt. Fordi, jeg vil godt lige prøve at vise her. Nu er der ikke noget særligt hemmeligt her, men omkring, nu skal jeg prøve at se Analytics her. Her i år, der har jeg brugt fra den 1.5. her, og så til i dag, den 18.6., der er 26% af mit besøgende, jeg har på min side, det er noget, jeg har betalt for, og så alt det her, det er søgninger. Sidste år, fordi jeg hele tiden tænkte, hvis nu jeg reklamerer lidt mere, hvis nu jeg køber de rigtige varer, hvis nu jeg gør dit, hvis nu jeg gør dat, hvis jeg bare lige får den her vare, så kommer salget bare helt vildt i gang. Det gjorde det ikke, og det gjorde så, at jeg smed simpelthen en masse reklamekroner ud her. Så 64% af det, som jeg solgte her, det, eller man kan sige, de besøg, jeg har fået, må man hellere sige, de besøg, jeg har fået, det var faktisk noget, jeg havde betalt for. Og det gjorde rent faktisk, nu kan vi lige prøve at gå ind og se på nogle tal, de er ikke helt rigtige, fordi som jeg skriver nede i bunden der, så kostpriser og leverandører, det er noget, jeg selv har fundet på. Det er ikke det rigtige, der står der, men alligevel. De gamle ordre har de samme kostpriser som de nye ordre, så derfor kan vi jo godt lave en sammenligning. Men man kan sige, at det der er sket, det er, at for perioden her fra 1. maj, og så her til dag den 18.6.,
Der har jeg haft 38 ordrer. Det er jo ikke meget, men altså, skal jeg lige prøve at sige, at jeg lever altså ikke af det her. Det er en hobby, og jeg synes, det er sjovt at prøve at mingelere med, hvordan man kan tjene nogle penge, og hvad man gør. Der havde jeg 38 ordrer sidste år, fordi jeg reklamerede så meget, og jeg købte nye ting hele tiden ind, og tænkte, hvis jeg lige får den her vare, så har jeg skudt papegøjen, så er der gang i salget. Så jeg har faktisk mistet 115 ordrer på den periode her. Det er jo temmelig meget, må man sige. Min avance, jeg er faktisk gået glip af 8.500 kroner her, men man kan sige, at min avance procent, den er så steget med 4%. Og det har faktisk gjort, at jeg er begyndt at tjene penge på min webshop. Det kan godt være, at mit salg det er gået ekstremt kraftigt ned. Og det er det også. Og det, der er sket, det er, at jeg har sat mine priser op, sådan at det er noget, jeg kan leve af, hver gang jeg sælger noget. Jeg har fået sådan et princip, der siger, at jeg vil helst ikke have en ordre, som jeg ikke tjener 50 kroner på. Altså, hvis jeg får 20 kroner for at stå og pakke en ordre, og sende den og køre den afsted, og nu selvfølgelig flere afsted ad gangen, men alligevel, jeg skal starte min bil og gå ud og og få sendt dem her afsted og gjort en hel masse ting. Jeg skal købe ind, jeg skal dit og investere og lager og sådan noget, men det gider jeg ikke mere. Jeg synes simpelthen, det er for mange penge, man bruger på det, og jeg synes det, måske hvis man var en stor virksomhed, så kan det godt være, at det kunne betale sig det her. Men jeg føler som en lille webshop, som jeg er, der bliver drevet på hobbybasis for sjov, der synes jeg, at det er træls at stå og pakke nogle ordre, man ikke rigtig tjener noget på. Og det aller værste, det var at tænke, hvis jeg havde nogle medarbejdere, hvis jeg havde ansatte, som skulle have et eller andet kroner i timen, ikke? Og de kan måske, ja, det går godt, kan de måske tage en 6-7 ordre i timen, eller sådan noget den stil, ikke? Jamen, så skal der eddermame være noget dækningsbidrag på de ordre der, for at det kan betale sig at have dem til at stå der, og pakke de her ordre. Men ja, det jeg synes, jeg lige vil sige, som jeg synes var sjovt i det her tilfælde, det er jo, at den gejst, jeg selv havde dengang, at jeg troede simpelthen, at ordrene de kom ind af sig selv. Og det gjorde de ikke. Men altså, okay, jeg synes selv, jeg er tilfreds med det salg, jeg har gjort. Jeg synes, jeg har brugt for mange penge på reklame. Her sidste år, der brugte jeg omkring, jeg har kørt fast med 50 kroner i reklame om dagen. Og ud fra Google og forskellige ting, og så også mit kalkulationssystem her, der kunne jeg så se, jamen altså de fleste ordre, de kom mandag og tirsdag og onsdag. Så derfor kører det nogle gange op på 100 kroner eller 200 kroner om dagen. Og det gør jo, at når man går ind på en ordre her, ikke? Jamen altså, det tal herovre, avancen, det skal altså dække de reklameudgifter, man har. Så hvis man bruger 200 kroner om dagen på reklamer, jamen, så er det her jo altså ikke ret nok. Så skal vi have 4 af de ordre der, før det begynder at give noget overhovedet. Så det er jo sådan en afvejning, man skal tage. Men jeg synes faktisk, jeg har fået god styr på min butik, efter jeg har sat priserne op, det er jo lidt paradoksalt, og annoncebudgettet ned. Og det gør jo, at nu tjener jeg faktisk penge. Og det, som er meget, meget vigtigt for mig, det er, at jeg ikke køber noget hos min leverandør, hvis det ikke er nødvendigt. Ligesådan med det her lille møgproblem, jeg har fået med den her, ikke? Det gør jo, at jeg vil ikke betale 5.000 kroner for at få 3 pakker af dem her hjem. Så jeg satser på, at jeg kan køre op til dem her. Hvor var de henad? Der. Dem her Hørmand Hobby, og få en god snak med dem, og få købt nogle af dem, hvis de har dem på lager. Ellers så må jeg bide til korset, og så prøve at se så lille overhovedet en ordre, jeg kan lave hos min leverandør. Der er ikke rigtig andet at gøre, og jeg snakker med dem, om vi kan gøre et eller andet. Men ja, det var sådan set lidt om det. Ja, det var sådan set den her, det drejede sig om. Og det var det her produkt, der har problemer med. Så man kan sige, det jeg lige skal have gjort med det her, jeg skal opdatere det. Og det er jo selvfølgelig, jeg skal lave en ny vare, fordi at det der er enormt vigtigt, at hvis du har en vare i dit system, så må du aldrig nogensinde lave den om til noget andet. Fordi hvis du har statistik eller andre ting på dine ting, jamen så bliver det jo fuldstændig smadret. Hvis jeg pludselig laver den her fra et simpelt produkt om til et sæt eller en bundle, så mit kalkulationssystem herovre, ikke? Men det går jo fuldstændig fløjten, fordi at de ordrer med varen og alt muligt, det kommer jo ikke til at passe, fordi at tingene er jo ændret. Det er jo ikke det samme produkt, man sælger lige pludselig. Så det jeg skal gøre, det er, at jeg skal lave det her om til et sæt, så jeg har styr på det, jeg sælger. Dem her, jeg skal have styr på de magneter, man skal klæbe bagpå, og jeg skal have styr på de tusser her.
Og det vil jo gøre, at jeg kommer ikke i den situation igen, at jeg lige pludselig kommer i restordre på dem her. Ja. Det er jo lige lidt fra mig her. Ja, jeg tror, det var det, jeg vil sige i dag. Ja, hej.